Jeg hedder Kasper Vind, og til dagligt der er jeg datateknikerelev med speciale i programmering. Første gang jeg er med til en IT-konference overhovedet, og jeg synes det er fedt at være her. Grunden til at jeg er kommet i dag, det er på grund af IT-sikkerhed, som der var emnet. Og det jeg har fået ud af for at være med i dag, det er en masse ny viden om blockchain. Jeg troede vist noget om det, men det gjorde jeg langt fra. Så det var rigtig dejligt at have en lille time og høre om det, og få at vide en masse ting, som jeg så kan komme hjem og læse videre på, fordi jeg synes, det er meget interessant. Og så noget generelt IT-sikkerhed også med 2FA eller MFA, at det skal man bare tage at bruge over det hele, fordi at der er mange, der synes, det er irriterende, men sikkerhed, det er jo det, man gerne vil have frem for alt. Vi havde en lille hacker-session, eller ting som en hacker, hvor jeg som programmør kom ind og fik en masse læring om nogle sessioner og nogle cookies. Det var fantastisk. Altså noget med, hvordan man faktisk lige skal undervise i social engineering.